Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Skyrim søndag, og hvad fanden er det her år? Skyrim updates. With Halloween approaching, we have a new batch of featured community mod. Nå, det er mods, det gider vi ikke. Det er lige meget. Mods er pisse lige meget. Lige nu i hvert fald. Velkommen til en dejlig søndag. Jeg ved godt, mit webcam er zoomet helt op i hovedet på mig. Men jeg ved ikke, hvorfor sådan er det åbenbart, når vi spiller Skyrim. Welcome back everybody. This is Chilson. Hvorfor? Okay, I kan ikke se det, men Skyrim ser så korn ud lige nu. Kan I se det? Det tror jeg ikke. Nå, lige meget. Vi spiller bare alligevel. Det skal du ikke kalde mig. Okay, på det det er faktisk ret irriterende. Lad mig lige fikse det. Jeg tror, det er et eller andet vertical sync. Der var nogen, der sagde, at jeg skulle prøve at sætte det der V-sync fra på et tidspunkt. Men nu har det altså bare gjort, at det ikke er så godt, åbenbart. At der er sådan nogle streger, sådan, som om når jeg paner around, så er der bare sådan nogle mærkelige ting. Nå. Vi må se, om vi kan prøve at lade være med at tænke på det. Jeg tænkte på, vi er klaret den der med. Okay, det kan jeg simpelthen ikke spille med. Jeg er blevet til lige quit. Der prøver vi igen. Nå, men sidst vi spillede, der var det sådan noget med, at vi klarede det der skide hus, den der fest. Og det var godt nok nederen. Hold kæft, hvor var det ikke træls. Det er også bare en af de missioner, jeg bare hader allermest. Nå, nu ser det lidt pænere ud, men det kører op så dårligt. Det er helt... Hvad sagde han? Jeg skal selv han talk to Daphne, og det er jo egentlig fint nok, fordi at, det var det, vi fik at vide sidst, inden vi smuttede. Folk, de larmer altid helt vildt herinde. Svenske lige giver lidt ned. Svend, ikke syng. Prøv lige at lukke. Kan vi ikke lukke døren til Svend? Nå, lige meget. Yes, jeg troede seriøst lige, at vi havde mistet alt vores skier, og det var også bare det, der var så nederen. Ja, jeg er sure for helvede. Lad os nu, oh my god, Svend er træls lige nu. Han synger bare i baggrunden og larmer. Yes, he's alive, Asburn. Ej, jeg har lyst til at gå op og fusro, der er Svend lige i hovedet. If they were trying to find out what's going on with the dragons. Det er skræk fedt at høre Svenden synge hele tiden. Asburn was one of the blades archivists back before the Falmor smashed. Og Kree begynder at læse med. He knew everything about the ancient dragon lore of the blades. Obsessed with it, really. Nobody paid much attention back then. I guess he wasn't as crazy as we all thought. Okay. Fint nok. Kan vi ikke bare komme videre efter folk det her snakken her? Probably down in the Ratway. Ratway. It's where I'd go. You'd better get to Riften. Talk to Brynjolf. He's well connected. Okay. Ja, det er fint nok. Where he was on the 30th of Frostfall. You'll know what it means. Oh no. Sven, du larmer helt vildt. Nu siger jeg en ting, som alle har lyst til at sige. Nej, det var ikke godt. Okay, hvad fanden tænkte jeg også på? Ej, Delfine, det var ikke med vilje. Nu er alle sure på mig, Svend, han er også mega sur. For helvede. Lad os bare starte her igen. Ej, nu skal vi snakke med hende igen, sikkert. Nej, og Svend, han begynder at synge igen. Jeg skipper lige det her, gør der. Skal vi ikke lige tjekke den her chest, for det kan jo godt være, at det er alle mine ting, der er her i. Og ved du hvad, det er det bare. Det er jo perfekt. Alle mine ting. Sådan der. Nu kan vi gå lidt igen. Ah, hvor lækkert. Og vi ved i hvert fald, vi... Undskyld. Jeg tænker, vi lige prøver at lige tage ind til en blacksmith. Et eller andet. Eller sådan... Vi skal i hvert fald lige have solgt nogle ting. Hvad vil han? Det er Svend. Nej. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Hvad nu det? Ah, a letter from the Jarl. From the Jarl. Det skal vi måske lige tjekke på. For Jarlen, han er jo det ham, der er sådan... The King. Så det skal vi lige tjekke ud. Hvad fanden vil han? Vil han noget, eller hvad? Vil han know? Cultist? Nej, det var ikke der. Mysterious note. Letter from Jarl Siddigger of Falkered. Det kan jeg simpelthen ikke magt lige nu. Vi skal i hvert fald hen til Dawnstar, fordi der ligger der nemlig en hidden chest. Og hvis vi bare lige kan få én gang af det, hvis den lige har resettet eller andet, så kan det være, at vi lige kan... Yep. Lige nakke nogle monies derfra, og så købe et hus. Jeg kan bare ikke lige huske, hvem vi skal snakke med for at kunne få et hus. Men må ikke vi finde ud af det. Du skal i hvert fald løbe den her vej hen til den store bjerg her. Vi kommer egentlig bare lige den vej fra, så du skal bare lige løbe stien her. Og så lige herhen ved de sten her, der ligger der en hidden chest. Okay, den har så ikke resettet. Hvad nu, hvis jeg lige løber? Væk. Se, der er de der katte. Det er dem her katte. Hej katte. This one needs something.
Hvorfor gider de ikke at snakke med mig? Nå, lad os trykke T, og så prøver vi lige at vente i 12 timer. Det er så sygt, man bare kan se, at det bliver sådan gradvis dag og nat derude siden. Okay, så prøver vi lige at vente 24 timer mere, bare lige for at se, om der er noget, der er resettet. Sådan, det var 24 timer. Er de der stadigvæk? Det er de bare. Siger du noget andet nu? The roads of Skyrim lead to many dangers. Det kan være, at vi måske skal hjælpe dem med en quest. Det lyder lidt som om, at de gerne vil have... Ved I hvad? Lad os hjælpe dem. One of them stole my moon amulet, given to me by my mother when I was just a cub. Det er synd. It is my only memory of home in this cold land. Ved du hvad? You are kind to offer. We believe the bandit. Be careful. I missed my amulet. But a life cannot be replaced as easily. Fint nok. Jamen, lad os da hjælpe ham, synes jeg. Med den skide amulet der, men lad os se, om der er kommet noget mere loot. Vi har faktisk gerne lige kunne store nogle items, så vi bare kan loot for hårdt på et andet tidspunkt. Men fedt, vi fik lige en sidequest, og den tænker jeg faktisk godt, vi lige kan klare. Fordi at den her main goalet i dag, det er simpelthen bare at få et hus. Breeze Home. Og det er den lige Skyrim. Og grund... Eller undskyld... hvad hedder det? Whiterun. Men har det resettet? Det har det fandme ikke. Nå, så er det lige meget. Fordi grunden til, at jeg godt kunne tænke mig den i Whiterun, det er simpelthen fordi, at der er, at når man teleporter til Whiterun, eller fast traveler, så kommer man direkte hen til huset nærmest. Du kan også bare fast travel til huset, tror jeg, men... Pff, jeg synes bare, det er fedt. Jeg kan godt lide Whiterun. Det er bare sådan den by, jeg er sådan nærmest vokset op i et computerspil. Udover lige Lumbridge i RuneScape. Det her, det er... nu er vi i Whiterun. Og så hvis man går herind, det er det hus, man kan købe. Prøv at se, hvor sejt det er. Hej, Breeze Home. Det er fandme flot. Lille bitte søde hus i Skyrim. Jeg går lige ind og sælger en hel masse ting, gør der. Og jeg ved godt, jeg kommer sikkert til at sælge en masse ting til det forkerte. Men hvordan sælger man bedst ting i Minecraft? Skyrim. Er det... Jeg snakker lige med nogen. Det er fordi, at hvis jeg kunne forestille mig, at magic items er måske bedst at sælge til magic gutter. Og ham her kan måske bedst lige svær og sådan noget. Men det ved jeg ikke. I må fandme gerne lige komme med nogle gode forslag til, hvordan fandme man sælger bedst. Jeg vil gerne have det meste ud af det. Fordi prøv at se, hvor lidt man får af det her. Jeg synes godt nok, det er lidt, egentlig. Nå, kan han have noget af det her? Vil du have det her? Åh, det er hans. Jeg skal ikke til at købe hans. Det var måske lidt dumt at sælge den, men jeg kunne simpelthen ikke lade være. Vi mangler lige lidt mere, før vi har råd. Iron ingot. Vil du gerne have det? Vil du gerne have den der, kan jeg se? Ja, lad os bare sælge dem. Det er lige meget. Se, hvis nu prøver vi lige for sjov skyld lige at gå op til ham mage-gutten. For jeg tror, jeg har en masse scrolls. Jeg gerne lige vil af med. Og noget magic armor. Han kan i hvert fald godt lide det her soul gems. Det er sgu da egentlig meget fint. Filled. Nå, den er filled. Se, det her, det kan jeg godt sælge. Væk med det. Det gider vi ikke at have. Vi mangler... vi mangler 200 mere. 200 gold. Vi har mega meget her. Væk med den. Væk med den. Vi mangler 100 gold mere. Godt da. Han har kun 31. Lige meget hvad, så har vi ikke nok. Okay, lad os finde en anden en. Og hvad er der herinde? Hvad er det? Det er et hus. Ingredients. Hey, jeg kan sælge ingredienser til ham. Bare til en dårlig pris. Skal du have vin? Værsgo. Få alt det her. Sælger lige alt muligt lort her. Brød og butter og... fandme... alt muligt. Ej! Vi har råd nu. Gør der. Vi har råd. Vi har 5.000 gold nu. Yes, vi kan købe et hus. Godt. Vi kan købe... et hus. Jeg kan bare ikke huske, hvad fanden, hvordan man gør det. Hvordan gør man det? Okay, skal jeg lige tjekke? Spare coin? Ja, lille pige. Hvor er du henne? Var det dig, der spurgte? Ja, værsgo. Nå, jeg mener, hvis det er herinde, man kan købe huse og sådan noget. Er det dig, Gerda, man skal snakke med? Tror jeg. Skal man herop og trade? Synes, hvordan fanden gør jeg det nu? Okay, lad mig lige google det. Jeg googler lige hurtigt på min telf. How to buy a house in Skyrim. Okay, jeg skal åbenbart tale med jarlen, så jeg er faktisk... Okay, fint nok, er det bare ham her, eller hvad? What is it that you need? Altså, kan jeg ikke gøre det nu? Der står, at jeg skal have permission. Men har jeg ikke det? Men der står en quest, jeg skal have klaret, det hedder Bleak fra eller andet. Den der. Den har jeg da talt. Den har jeg da klaret. Har jeg ikke? Okay, det er åbenbart en anden, der render rundt. Jeg ved, hvordan det ser ud, men jeg ved ikke, hvad han hedder. Er han herinde et eller andet sted, eller hvad?
Og han bare rundt her og spiller op. Stewart, det var det, han hed. Stewart? Where are you, Stewart? Ved du, hvor han er? Den her anden. Jeg har da klaret den der quest. Altså... Er han hernede, eller hvad? Hvad fanden skulle han også lave hernede? Jeg ved... Okay, det er en dungeon. Forhåbentlig så er han fandme ikke hernede. Eller hvad? Det kan godt være, han spiller smart hernede. Måske han tager til fangen. Han er herinde i Whiterun, siger folk. Altså, på nettet. Jeg har læst. Han skulle gerne være herinde. Jeg vil finde ham. Jeg vil have det skide hus, okay? Åh, der er noget her, jeg kan kigge ved. Hvad er det? Great Porsche. Hvad er det her? Jarls Quarters. Det kan være, han er derinde og rydder rundt i ting. Oh my god, jeg har faktisk... Ej, jeg føler ikke, jeg har været her før. Altså, nogensinde i Skyrim. Kæft, hvor er der mange døre rundt omkring på overvej. Det her er bare én bygning. Den herinde? Nej. Hvad fanden? Det er sgu da mærkeligt. Hvor han bliver i? Så prøver vi at gå herop lidt. Det er bare en door. Hallo? Nej. Der er jo fem af det værelse over det hele. Hvor er han? You look tired, friend. Oh. Fear for the boar, eh? I'm a sword man myself. Oh, hvad fanden er jeg nu? Altså, hvad er det her for et sted? Hvad kunne det? Hvor fanden er han seriøst? Det er da helt vildt. Hey, der er han. Han er der. Hvad fanden? Nu sidder de alle sammen bare her og spiser. Lad mig lige... Kan jeg seriøst ikke lige snakke med ham? For satan, jeg har lyst til at fusrutter ham. Det kan jeg bare ikke. Nå, men så må vi nødt til at vente en time her. Der skete ikke noget. Venter 2, 3 hedder det. Så, nu rejser han sig. Stewart? Okay, han hedder slet ikke Stewart. Jeg ved ikke, hvor jeg fik Stewart fra. I like to purchase a house in the city, 5,000 gold. Splendid. There's a house available right now. I'll take it. Wonderful. Here's the key to your new home. Tak, Proventus, eller hvad fanden du hed. Sygt, mand. Nu har vi fandme et hus, gutter. Jeg har købt mit allerførste hus nogensinde. Uha. Nå, lad os lige løbe hen til vores hus her. Jeg kender nemlig godt vejen, gutter. Jeg har været der mange gange. Okay, jeg lige formået at løbe fuldstændig forkert, når jeg lige spillede smart med at kunne vejen. Er det... Eller hvad? Er det hernede? Er det ikke lige den lige ude? Jo, det er. Nej, det er... Nej, det er den der. Nej! Er I klar til at se cribben? Unlocked, fordi vi har the key. Det ser meget stenere ud. Kæft, det er sørgeligt, hva'? Nå ja, det er sådan noget med, man skal upgrade det og sådan noget. Jeg kan ikke engang store ting herinde. Store ting? Lad os lige se, hvad der er heroppe, så. Er der et eller andet? Er der ikke en kiste eller sådan noget? Jo, der. Yes, jeg har en kiste, gør der. Nå, lad os få stored en masse ting her. Vi vil gerne have blade sword, den skal jeg lige have væk. Den gider jeg ikke have med. Væk med den. Okay, vi har rimelig meget plads igen nu. Jeg tænker faktisk, at vi tager ud og prøver at hjælpe den kat. Vi hjælper katten med at få hans juvel tilbage. Eller lille, hvad hedder sådan en? Ja, den der tilbage. Men først, prøv lige at se vores flotte, flotte hus. Det her, det er vores hus. Nu går der en foran. Væk. Du går ind foran mit hus. Nej, hvad? Ej, stop med at gå ind foran. Fandme flot, hvad gør der? Nå, lad os lige tjekke maps her. Nå, det er bare sådan en... Nå. Hey, eller hvad? Jeg tror, jeg har sat den til main quest nu. Den der katte en, det er bare sådan en miscellaneous der, som vi ikke har lyst til at lave nu. Jeg tror i hvert fald lige, vi står der. Vi starter den her corned rat. Det er nemlig en del af hvad hedder det, main questen. Så vi skynder os derhen. Vi skal til riften, og vi har ikke været i riften. Har vi været her? Der har vi været. Har vi været der? Der har vi ikke været. Nå, så kan vi komme herhen, og så løber vi til riften. Det er helt... Kan vi ikke løbe op, eller hvad? Sådan der. Prøv lige, vent, er det ikke et mega dumt sted, det her? Jo. Det er faktisk mega dumt sted, for at se, det ligger om bag et bjerg. Lad os lige se, om vi kan køre til Sky, eller køre derhen med ham her. Please. Need a ride? Ja. Where do you want to go? Riften. I don't do charity. Nej, jeg har ikke... No gold, nej, jeg har brugt alle mine penge, jo. Du skal ikke ligge der mere, vel? Så går vi lige herhen. Ja? Jeg hjælper dig lige lidt hurtigere af vejen. Det er synd, du ligger der og rådner op. Så... Det styrer jeg selv. Så. Sådan. Okay, jeg har åbenbart ingen gold overhovedet, så jeg skal lige have solgt et eller andet. Men hvad fanden kan det lige være? Jeg kunne også bare sælge nogle steel arrows, men det går også ikke, for lige pludselig har vi fandme... Har vi brug for dem? Ved I hvad jeg gør der?
Vi sælger sgu lige nogle blockpicks. Det bliver vi sgu nødt til. Det er det eneste, vi lige har her. Så kan vi endelig køre med karreten her. Tak for det. Endelig. For sat. Ja, jeg vil gerne til Riften. 20 gold. Ja tak. Vi er også level 9, mand. Det er sgu da mega sygt. Vi har ikke engang killed somebody endnu. Det er kun Svend, vi har drillet lidt. Hold there. Before I let you into Riften, you need to pay the visitor's tax. For the privilege of entering the city. What does it matter? Det tror jeg simpelthen ikke på. Alright, keep your voice down. You want everyone to hear you? I'll let you in. Kæft en snitch. Kæft nederen en. Han skal fandme ikke begynde at tro, at han kan få penge ud af mig. Nu er vi i Riften, tak. Er det her ikke også thieving-byen? Just passing through? Nå ja, Thieves Guild, det er rigtigt. Det er Riftens sted. Me, I'm Maul. I watch the streets for him. If you need dirt on anything, I'm your guy. Okay, fint nok. Så er det en eller anden Thieves Guild, gut. Men det gider vi altså ikke nu. Vi vil altså gerne lige hen og klare lidt mere af main questen. Hej. Ej, folk snakker. All that coin? Jeg har ikke noget coin. Ja, ja. Besides, you look like your pockets are a little light on coin. Am I right? Yep, jeg er meget light on coin. How could you possibly know that? It's all about sizing up your mark, lad. The way they walk, what they're wearing. It's a dead giveaway. Oh, but that's where you're wrong, lad. Wealth is my business. Maybe you'd like a taste. Ja, tak. Fanden folk går ind, bare ind foran. But I need an extra pair of hands. Jamen, jeg er klar. Jeg skal simpelthen have tjent nogle guap, så jeg kan upgrade mit hus. Well paid. Simple. I'm going to cause a distraction. You're gonna steal Medesi's silver ring from a strongbox under his stand. Oh, ja. Once you have it, I want you to place it in Branche's pocket without him noticing. Det kan jeg godt huske, det her. Det synes jeg faktisk er mega stenende, det her. Fint nok. Vi skal lave noget nøje noget. I'll be at the market come morning. You better be there too. Yeps. I'll be there too. Hvor går han hen nu? Gør vi lige sådan her? Waiter lige lidt her. Hvordan? Lige snart vi kan se, det er lyst, så går vi bare fuld af makka. Eller sagde han ikke fra klokken 8 eller sådan noget om morgenen? Så begynder folk at dukke op. Sådan, der er han fandme. Taler vi lige med ham igen. Madesi. Det er ikke hende, der er der. Oh, der er gode potions der, hva'? Der er Branche. Vi skal lægge noget i hans pocket. Og vi skal have noget fra... Hvad er personen? Branche. Hvor er hende der? Eller ham der? Nå, from the stall? Ja, det er rigtigt. Hvor er det nu hen? Hvor er stallen hen? Er det her? Steal from barrel? Er det ikke her? Nej, folk skal bare ikke kigge mig. Okay, han kigger. Eller hvad, er det der? Eller er det her? Sliding door. Sådan her. Nej, det er ikke der. Mystical beings who live in legends. Er det her? Shit, nøj. Okay, oh my god. Okay, det er også level expert, det her. Og så får jeg den. Ja, okay, sygt nok. Okay. Shit, det var en forkerte. Det var ikke den. Den her. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg tror, det er her, gør der. Der. Pis. Der er den. Er den? Ja. Oh my god, flere lockpicks. Godt, jeg har mange, hva'? Okay, fint nok. Sådan. Så er det den der silver ring. Jeg vil også gerne have den der egentlig, og den der. Fint nok. Så! Og så skulle vi hen og smide det i ens pocket, som er ham der. Åh, oh, der stod bare lige detected. Jeg fik lige sygt nøje på. Oh shit, det gør det også der. Kom nu. Okay, sådan der. Nu har vi chancen, tror jeg. Hvor er det henne? Appeal derhen. Og... der. Så sætter vi give. Sådan der. Sådan. Væk.
Come back tomorrow if you wish to buy. What a waste of time. Se, det er ham der med Desi. Det er hans ring, jeg lige havde nakket. Ej. Nej, men prøv lige se, om du mangler noget. Your payment, så får vi lige lidt months. Hvor meget får vi? 100 gold. Fint nok, så kan vi lige... Et eller andet ord. Ja, yeah, I can handle it, selvfølgelig. The group I represent has its home in the Ratway beneath Riften. A tavern called the Ragged Flagon. The Ragged Flagon. And we'll see if you really got what it takes. Okay. Jamen, hvad skal jeg så? Search the Ratway for Espen's hideout. Jamen, lad os da tjekke Ratway, så. Er det den der? Så vi skal herned. Det er jo lige her. Nå, spændende. Kan jeg vide, om der er noget nøj herinde? Okay, det er der bare. Her! You can get me! Spus! Så er I klar til at se dammet, skutter? Og... Lige ho! Nå, nakker vi lige lidt her. Kæft, han er altså også rimelig stærk, ham her. Men han får ikke lov til at ramme mig. Før jeg har ramt ham. Så healer vi lige lidt her, inden der begynder at ske nogle andre nye ting. Kan vi lige tage vores Orcish bow her. Den tager vi lige på. Og vi sætter den i favorite. Skal jeg lige huske at loot jo. Det kan jo godt være, der er nogle looting ting rundt omkring. Det er bare lidt svært at se. Det er nok også derfor, jeg går lidt... Hvad hedder det? Hvad fanden skal jeg her? Hvad er et eller andet, man skal hive i? Det er også derfor, jeg nok tror, jeg går glip af ting nogle gange. Fordi jeg ikke helt ser ting. Fordi det er sådan... Det er dårligt. Altså, det er svært at forklare, men det er sådan... Der er mega meget... Det er det hver afsnit. Man kan ikke se det, når man ser videoen. Men når jeg spiller det, så er der mega meget latency på, og det er mega træls. Hvad fanden gør jeg her? Skal man gøre et eller andet sådan? Det kan være, man ikke kan noget der endnu. Jo, unlock door. Skal vi lige... Wow. Okay, det er måske lige lovligt svært, den her. Der er en door her. Wow. Wow. Hvad sker der? Nøj. Laver folk? Hvorfor er der ikke nogen? Nå, en skiver! Væk! Var der ikke lige en eller anden, der snakkede? Gian the Fist hed han. Nøj, jeg hed noget med The Fist. Gian the Fist, der er han. Skrid! Au! Ej, så slapper vi lige af, der Gian der. Nå, hvad kan han? Hvad har han? Cook beef? Brødren? Unarmed strikes do 10 additional damage. Det er faktisk meget smart. Nu når vi er en af de der katte med klør. Er der ikke andet end det? Åh, oh, der er en alchemy lab. Det skal jeg sgu ikke bruge noget af. Der er fandme fyldt med traps her. Åh, syg økse. Iron battle axe. Den tager vi lige med. Jeg ved ikke hvorfor. Olive hedder den her person. Okay, nedtur. Hvorfor har de sådan nogle mærkelige navn? Hun er der i hvert fald masser af months. Nå, hvad siger den her? Archery. Vi mangler lige et level mere archery her. Jo, oh, the ragged flagon. Det er det her. Skulle man lige igennem over det hernede? Det skulle også her, hvor alle de der Thieves Guild quests også er. Nå, vi skal hen og snakke med ham her. Åbenbart, for der er en pi. For helvede. Consider it done. If you need any details on your marks, I'll be here. Det gør den. Ej, jeg skulle ikke engang... Det skulle jeg ikke engang. Men jeg skulle snakke med ham her. Got a lot of nerve coming down here. I'm looking for an old guy hiding out somewhere in here. Lot of old guys around. Yeah, okay. Are you going to tell me, or I'm going to have to beat it out of you? Come on. Huh? 5 minutter for jeg får det her beaten ud af ham godt op. Bare rolig. Sådan der, man. Jeg skal fandme ikke tro på noget, man. Okay. Vi skal finde Esbjørn. Okay, jeg skal åbne... Ja, fint nok. Jeps, det er bare mig. Oh. Au, nøj, nøj, nøj. Så står der bare en der. Skal jeg prøve at banke ham? Ah, you'll be beaten to death! You'll be beaten to death! Så jeg snakkede ham lige med mine hænder. Han har lige lidt gold og sådan noget. Det er sgu da egentlig fint nok, jo. Den der kan sælges. Tak for det. Hvad fanden skal du også have bank? Skal du også have noget med næverne her, eller hvad? I kan lige få den her. Ja, det synes jeg så tilfredsstillende. Orkish bow. Det er de altså plukket herfra, da. Ej, de døde er det. Hvad fanden er det her for et sted? Er der mons her i? Large sack. Åh, nøj det der. Jeg tør ikke gå derned. Det kan være, jeg skal dernede. Det ved man aldrig. Der er lidt mere chestværk her også. Lækkert. Se, det var se, der er gode buer her. Der er loot, vi kan bruge. Alt det her kunne vi bruge. Og det her kan vi lige unlock. Nemt.
Gold. Den var vi ligeglade med. Sygt, vi fik sgu lidt ekstra loot der. Så er vi på afvej igen. Jeg tænker faktisk lidt, at vi tager den af Dwarven Bow og lige tager som favorite. Hvad var det her? Potion. Dwarven Bow. Orkish Bow. Ja, den er lidt bedre. Haps. Unlocked. Hello everybody. Oj, skal vi lige prøve at unlock? Der er en derinde. Skal vi lige prøve, så vi kan få hende ud? Hallo? Er der nogen anden? Åh, nej. Åh, nej. Hun er død. Hefid. The Death. Hallo. Slap af. Jeg har lige lukket dig ud, mand. What? Det var mærkeligt, det der. Lå, hvad fanden? Jeg hjælper dig ud. Han havde ikke noget fedt. Han havde bare chef's hat. Jeg tror, han er herinde i hvert fald. Det skulle han meget gerne være. Jeps, det er han. Åh ja, den der. Remember the thirst. Den der. Ah, du remember. Det er fint. Kom nu. Så åbner han fandme døren op. Hvorfor kan han det? Hvorfor er det, han kan det? Er han ikke til fange, eller hvad? Så. Nice. Tak, Esbjørn. Ja, så lad os tale. You're talking about the literal end of the world. Oh, yes. It's all been foretold. The end has begun. Alduin has returned. Only a dragonborn can stop him. Og det er mig. But no dragonborn has been known for centuries. I'm dragonborn. Ja, ja, det er det. Det er bla bla bla. Og hvor fedt. Kom nu, Esbjørn. Find du det lort, du gerne vil have. Ja, okay, fint. Kom, Esbjørn, så går vi. Hvad er det for en lille dagger, du har med der? Væk med ham. Får han lige sådan en af det i hovedet. Var det hende den blinde, eller hende den døve, der lige tilkaldte vagterne, eller hvad sker der? Det er hende. Skal jeg prøve at nappe hende? Dumme. Dumme dig. Du tilkaldte vagterne. Hvorfor render hun rundt med en bucket? Wow! What? Esbjørns flame. Kan du det, Esbjørn? Sygt nok lavet. Kom, Esbjørn. Vi skal den her vej, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Oh, hvad sagde den? Åh, nederen. Ej, oh my god. Kom nu, Esbjørn. Vi skrider. Vi gider ikke det her. Hvad fanden? Åh, det er Esbjørn, der går løvende derhen. Jeg tænkte bare, hvad fanden sker der nu? Sådan der. Jeg tror, det her er udvejen. Fedt. Sådan. Nå, Esbjørn. De andre, de er sgu lige glade med dig. Så må vi nok hellere herud og se, om der er nogen, der kan blive glade for dig. Som der er nogen, der er glade for at se dig for en gang skyld. Oh shit, jeg fik et chok. Ja, jeg fik et chok, så jeg bliver nødt til lige at reagere hurtigt. Det er så ked af. Shaveri. Hun havde en note. Lad mig lige læse den på et tidspunkt. Esbjørn, du er meget tæt på mig lige nu. Det ligner ikke rigtigt, vi skal være i Riften mere. Vi skal helt herhen, eller hvad? Jo, escort Esbjørn. Jamen, fast travel. Easy. Hvad sker der her? Er de glade for at se hinanden, eller hvad? It's good to see you. Lad os bare tale. Kom så, Esbjørn. Prøv at se hendes hidden entrance her. Som stadigvæk ikke er hidden. Åh, han er forvirret. Esbjørn, what? Oh. Make of... Ej. Det vil jeg gerne have. Okay. Jeg tror, vi skal gain entrance til Sky Temple. Fordi det står der. Okay. Så vi skal et eller andet herhen i Sky Temple. Det bliver meget spændende. Jeg aner faktisk ikke lige, hvad fanden det er. Sky Temple, det lyder rimelig krøl. Nå, lad os se, hvor det er henne. Hvor er Sky Temple? Det må være oppe i luften. Det vil. Åh, det ser sygt ud. Sådan inde i alle mulige klippe noget. Men vi har ikke været nogen steder tæt på. Måske kan vi få ham der til at køre os hen til Rockestad eller Markefrefref. Er de bare med os, eller hvad? Det er de åbenbart. Sygt nok. Nå, hvor er ham med gutten? Han er der. Ja, det kan vi fandme. Det kan vi. 20 gold koster det. Kom så alle sammen, nu skal vi på tur. Vi skal ud og køre bil. Eller... Nå, det er den der Dwarven City. Det er så fedt. Det er virkelig sygt, faktisk. Dwarven City. Eller hvad? Ja, det ligner Volmar som Dwarven City også. Vanvittigt. Og så giver det bedre mening, at det hele det ligger sådan i det her. Nå, men vi skal den der vej, så det er egentlig bare... Ja, den her vej. Så er det bare på tur. Asti er sted med os. Med vores mega low stamina. Så dejligt. Jeg skal bare have en hest godt, og jeg ved, man kan gøre det der med de der, det der hold, ligesom Thieves Guild, så er det der, det andet, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men der kan man få en hest, sådan en død hest. Så jeg tror ikke, den dør så nemt. Det er i hvert fald en rimelig nice hest, og man får den helt gratis. Så hvor fanden skal vi lige hen?
Er det langt derhen nu? Nej, det er lige derhen. Okay, det er sådan, ej, det er sådan en lille ø. Det her. Sygt nok. Jamen, så må det jo være den lige foran os. Jeg tænker i hvert fald, at vi lige følger stien her, så tror jeg, vi skal over her måske. Eller skal vi bare tage off-road? Det gør vi fandme. Off-road. Er de også med den her, eller tager de the road? Nej, de står bare derhenne og tænker, hvad fanden laver du? Der er en ged i vandet. Og en af en drage. Der er to. Godt, hva'? Det er ikke sjovt. Pis. Der sker noget nu. Oh my god. Hvorfor nu? Jeg er i gang med noget. Oh, hi Esbern. Der er en crab her. Mud crab. Væk med den. Hvor er den skide drage der? Nej! Au! Au! Au, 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 au. Lad os... Esbern, hjælp for fanden med den drage der. Eller mulige random dragons. Det gider vi ikke. Ikke nu. Vi er i gang med at skulle hen til et skytempel. Jamen, det er fint. Jeg kan ikke gøre for det. Du skal ikke svømme nu. Hvor er Esbern? Han er der. Han er kommet over. Ah, oh, shit! Jeg skal bare lige løbe væk, så vi ikke lige bliver ramt af det der ild der. Eller... fanden det er. Seriøst, hvad er der derhenne, siden at den er så derhenne? Critical strike. Sygt nok. Nøj. Hvor satan, den er nøj, den er. Ja, selvfølgelig begynder den at skyde på mig. Der er et eller andet deroppe, den sygt gerne vil have fat i, åbenbart. Oh, så. Kom så, Esbern. Nak den. Vi nakker den, Esbern. Sådan der. Kom så, Esbern. Kill it, Esbern. Casually. Bare lige en drage, der står herhenne. Kom nu. Bare lige et par... Au. Ej, den shoutede mig fandme. Fandme begyndte at shout mig, så shouter jeg sgu da igen. Nej. Ej. Nej, jeg er død. Oh my god. Hvor er vi henne? Er vi derhenne? Ja. Fint nok. Se, nu prøver vi lige at tage det stien i stedet for. Lige pludselig kommer der sikkert to drager, men så må de altså bare komme. Jamen, for fanden. Vi nåede ikke engang at komme derned, før den der skide drage kom. Ja, nu er den langt væk. Måske gad den ikke alligevel. Nå. Lad os håbe på det, så vi kan komme videre. Au, den rammer mig igen. Okay, jeg gør også lige sådan her godt der. Nu saver vi lige game her, hvis vi lige pludselig dør. Quick save, sådan her. Lad os så til at være herhenne. Kan vi ramme den? Kæmper den mod dyr nu, eller hvad sker der? Hvad fanden laver den? Har den sat sig fast? Hvad fanden? Sidder den fast? Jeg tror, den sidder fast i træet. Ej, oh, nøj. Åh, oh, det var den nøjeren, den lavede før. Au, stop. Au, ej, for satan, den begynder at nakke mig. Der er bare den der, den skal bare, jeg skal bare have noget liv nu da. Den er satan nede med stærk. Kom så. Kom nu. Et mere. Jeps, jeg fik den. Oh my god, hvor lækkert. Sådan, så får vi sgu lige lidt Dragon Soul her. Og en Blood Dragon. Hvorfor giver det ikke mere, eller hvad? Dragon Bones, lækkert. Ja, tak. Lad os de der Dragon Skills, det er lidt lige meget. Sygt nok. Vi fik også sygt meget gold der. Lækkert godt. Sygt, mand. Jeg tænker i hvert fald, vi fik lige klaret den her drage. Og vi er faktisk rimelig tæt på der, hvor vi skal hen til der Sky Temple. Så lad os lige fortsætte i næste afsnit. Næste gang. Vi fik lige absorbet en soul i hvert fald. Så jeg vil sige, at det er tak for i dag. At det er tak for i dag. Tusind tak for i dag. Næste gang, der skal vi herhen. Lad mig lige save her først, inden vi begynder på noget her. Næste gang, der skal vi hen til det her lille Skyhaven Temple. Som jeg tror bliver rimelig fedt. Jeg kan ikke huske det i hvert fald. Vi ses alle sammen. Kan I hygge jer rigtig meget. Og så fortsæt rigtig god søndag. Hej.